Ja, Christian, da har du hatt en liten uke på deg. Du har vært ute og testet her nå. Hvordan foten? Nej, det føles fint. Det blir en bedre dag for dag, og igen var det igen bedre, så forhåpentlig er det endnu bedre og næsten klar til i morgen. Ja, du kjørte en avslutning her, og du var med på egentlig det meste, selv om det ikke var så tøff trening i dag. Næsten klar, så hva betyr det? Du kan spille? Ja, nej, det ved jeg ikke. Næsten klar, det var måske også forkert formuleret. Jeg synes, det går godt, og det bliver bedre og bedre. Det var første gang jeg var med i hvad kan man sige, de andre sammen med træning sammen med de andre, og det gik godt, klarede mig fint uden at mærke det store, så det er positivt. Men lyst til at spille, har du? Selvfølgelig har jeg det, sindssygt. Vi kikker lidt på tallene. Brann er jo det laget du har scoret mest mot i Norge, 7 mål på 6 kamper. Er det noe du vet selv, skulle du si, er det noe god følelse du har mot Brann? Ja, jeg har god følelse mot Brann. Jeg har vel scoret en del mål mod de, så det ved jeg godt selv, og det er også derfor, jeg rigtig gerne vil spille i morgen. Hvad tænker du om matchen som ellers da? Altså, vi starter med tap, nu er vi 3 strake seire, og sådan skal det fortsætte. Ja, forhåbentlig. Forhåbentlig skal vi også begynde at score lidt flere mål. Men vinden er det vigtigste, det har vi gjort de sidste 3 kampe, så det er positivt, og forhåbentlig kan det fortsætte i morgen. Og da håber jeg, at vi ser et nyt mål fra dig i morgen. Det vil være dejligt, ja.